Vi står jo her i din klinik. Ja. Vil du ikke bare fortælle lidt om, hvem du er og hvad du laver? Jo, jeg hedder Stine Holm Bergholt, og jeg er speciallæge i gynækologi og obstetrik. Og jeg har overtaget den her klinik her i foråret fra en gynækolog, som er gået i pension. Yes. Og dengang du sådan kom til os, hvordan var din situation der, hvor du kontaktede os? Jamen, jeg ville jo gerne, ligesom når jeg nu skulle overtage en klinik, der var i forvejen, og jeg formentlig også ville komme til at skulle overtage nogle patienter, på en eller anden måde markere, at der skete et skifte, og at det ikke bare var det samme, men at jeg ligesom kunne sætte mit eget præg på den stemning og den oplevelse, man fik, når man kom op i min klinik. Ja, så gør det lidt mere personligt. Ja. Ja, præcis. Hvad var det for nogle udfordringer, som du stod op imod? Ligesom? Jamen, jeg synes jo nogle gange, at det kan blive sådan lidt for klinisk og upersonligt. Og det var jo det, jeg gerne ville undgå, fordi især når man er gynækolog, der er mange, der ikke synes, det er særlig sjovt og rart at komme til gynækolog. Så jeg synes, det var vigtigt, at man blev mødt af en eller anden stemning, som signalerede noget tryghed og noget varme på en eller anden måde, at det ikke bare var sådan et koldt, klinisk miljø, man kom ind i. Men at det på den anden side heller ikke skulle ligne, man kom hjem til mig, men at man godt måtte kunne mærke min personlighed, og det jeg havde på hjerte i hvordan indretningen. Ja. Og hvad har din erfaring så været med at arbejde sammen med os? Jamen, I har jo fået mig til ligesom at både blive helt klar på, hvad det egentlig var, jeg ville signalere, hvad det egentlig var for nogle værdier og drømme, jeg havde for det her sted, og hvad det var, jeg gerne ville udtrykke. Det er jo ikke altid, man sådan er helt god til selv at sætte ord på det. Man har måske en eller anden idé om det, men her der bliver man jo tvunget til at sætte ord på og reflektere over, hvad det egentlig er, man så vil hvad det er for et udtryk, man gerne vil have frem. Og så synes jeg jo, at man også jeg er blevet udfordret på farver og former og vælge noget lidt mere modigt, fordi jeg er måske sådan en person, der har en masse idéer om, hvad jeg synes er pænt, men at man også tør rykke sig lidt ud af den der sådan traditionelle zone, man bevæger sig indenfor, og ikke kun træffe sikre valg. Ja. Mm. Og hvad synes du så sådan, den største aha-oplevelse har været sådan i den proces, du har været igennem sammen med os? Jeg skal sige noget helt konkret, så er det nok det der Bordeaux-loft, der er ude i receptionen. Det havde jeg nok ikke helt tur med lige stille, men det har virkelig givet en god stemning, og der er mange, der kommenterer det også. Men sådan helt overordnet, så tror jeg, at det der med, at man bliver sådan lidt udfordret på, hvad jeg egentlig selv troede, at jeg synes. Og når man så dykker lidt ned i det, bliver overrasket over, at der er flere muligheder, end man selv lige så. Plus I jo har en erfaring med farver og former og konkrete møbler, som jeg aldrig selv havde set. Og hvad så med de patienter, der kommer her? Hvad tænker du, det giver dem, at de ligesom oplever noget andet? Jamen, vi har fået rigtig mange kommentarer, og folk er så glade for den stemning, de bliver mødt med, og de synes, det sådan er ikke klinisk og sådan en imødekommende og varm og sådan en rar, tryg stemning at komme ind i, at det ikke bare er hvide væg og klinisk miljø. Så det er der rigtig mange, der kommenterer. De synes, udover det jo er flot og æstetisk rigtig lækkert at komme ind, så giver det også en stemning af, at der sådan er et varmt og trygt og indbydende miljø at komme ind i. Sejt. Hvordan har den her transformation, som vi har også ligesom sammen stået for, ikke? Hvordan har den gjort, at du sådan ser på fremtiden og på hvad har det muliggjort for dig? Ligesom? Man kan sige, det her med, at man både tænker brand og hele konceptet sammen med indretninger og ens visioner, gør jo også, at man fremadrettet også skal tænke, hver gang jeg træffer et valg, og det sådan skal hænge sammen og være, passe ind i den her
helhed, som vi nu har fået skabt, at tingene skal hænge sammen, og det er jo både os, der er her, som skal passe med den stemning, der er her, og de ting, der er her, og de patienter, der kommer, skal kunne mærke den her oplevelse. Så det er jo lige fra hjemmeside til brochurer og stemningen her, og blomster, og hvordan vi også er over patienten. Ja. Det er jo sådan en helhedsoplevelse. Tusind tak. Banker du på døren? Perfekt. Tak. Der kommer noget. Det kan være, vi skal nok starte med det her sådan. Jamen, du kan lige nå at være med i filmen her. Tænk dig den. Det var sagt, det